Velkommen til den første video af Ressourceforsvar sammen med Saga. Jeg vil lige sige til jer til at starte med, at der ligger godt nok tre hunde herinde ved siden af. Sådan skal I ikke starte. I kan starte med, at der bare er jeres hund. Og hvorfor kan jeg så gøre det, når der er de her hunde? Det er fordi, jeg har trænet med hende i tre uger i forvejen. Ikke det her, for det er første gang, at vi gør det. Men jeg har trænet hende med de seks basale øvelser og alt det, vi går og laver der. Ikke? Saga, kom. Så kan vi gå i gang, lige så stille og roligt. Forestil jer, at der ikke er nogen hunde. Og det er fint nok med hende her. Sådan der. Det her, det handler om, at hun får en godbidder. Det er jo ikke der, hun bider på godbiderne. Det, vi skal have lært hende, det er, at vi kan godt dele ting. Og der tager jeg så den her. Nu har jeg den her. Den må hun ikke bare tage. Normalt, hvis jeg bare vil slippe hende, det vil jeg ikke nu, altså slippe den her, så vil hun gå hen, så vil hun, 1000%, så vil hun gå hen og lægge sig en kur for at gå væk fra mig, gå væk fra de andre hunde, eller så vil hun lægge sig et andet sted hen, for hun synes, det måske er for tæt på den anden hund, der er derhen, så vil hun lægge sig og spise den. Men det er ikke meningen. Meningen er, at vi skal lære at træne, at have sådan en her, det er okay, og jeg skal kunne æde dig, jeg skal kunne kæle dig, jeg skal kunne give dig en godbid, hvor du slipper den her, og du får den her tilbage. Og nu skal I se, hvordan man gør lige så stille og roligt.